Okay. Hvad er sammen med om til den her video her? Som sagt, det tror jeg faktisk bliver et nyt emne, det her. Med dit hår. Mit hår? Søde lort. Det var... okay, det er meget okay. Jeg har en kæmpe stor frygt. For edderkopper faktisk. Og edderkopper, det er så ikke lige mere stærkeste punkt af dyr at være. Så det her det kommer til at være en ny serie, som jeg skal starte med, hvor jeg skal prøve at holde forskellige edderkopper-agtige eller andet. Vi skal lige finde en edderkop, og så... Og vi starter på et meget, meget, meget lavt niveau. Meget lavt niveau. Okay. Og det er det, som man kalder for stangenben. Var ikke det, du ville prøve? Hornmejer. Det er det, jeg skulle til at sige, at nogen kalder stangenben, og nogen... Det hedder faktisk rigtig en hornmejer. Et stangenben, det er sådan en flyveting. Ja. Yeah. Men, det der er din stangenben. Det er stangenben. Nej, det der... Prøv at se, hvor lille den er, den der. Ja. Skal vi starte med den? Jeg skal til at holde den. Hvor er Kasper henne? Kasper, han er sgu god. Han kan ikke lide edderkopper. Men det tager du. Ja, prøv at se. Det er det, jeg ikke kan. Det er det, der, jeg ikke kan. Jeg tror, når jeg tager det, så skal du nok lige pege den over med mig. Jeg er fucking stupid man. Nej, det er det, der, jeg ikke kan. Jeg, selvom det er sådan en lille en der, jeg kan ikke. Tag den bagfra her, bare sådan op. Så der bagfra. Vi skal finde du mener ikke lige, vi har fundet en hornmejer, vel? Det skal jeg... Det kan jeg måske godt lige gå med til, men... Okay, den der kan jeg måske godt lige gå med til. Man kan ikke engang se den på kameraet. Der er to, der er ikke til lige deroppe. Den er fandme mikro, den her. Fuck dig, Kasper. Tag den nu. Ja, den her. Den er her. Dude. Nå, det var en flue, der var der. Den er lige der. Den kan jeg godt lige gå med til, sådan en her. Ja. Du er blue, mand! Fuck, mand! Er du okay, nu skal I se alle sammen. Sådan nogle her er egentlig fucking hurtige, mand. For helvede, mand! Du skal ikke skræmme mig! Ej! Prøv lige vent! Det er ikke læs i dig til spændt. Installere sus hjemme, så er det ikke en. Prøv se, den reagerer også på det der klap, der ikke også? Den reagerer Kasper. Også på klappet. Kasper! Du skal ikke skræmme den væk! Det er den reaktion, der bare kommer ved Tobias ved her. Nej, jeg kan ikke det her, mand. Det er så hurtigt. Hvorfor gør den det der? Kan du holde den der? Det kan jeg. Jeg kan ikke det der, mand. Hold handen. Nej. Hold kunden. Jeg kan ikke. Den står stille, den der lille bøsse edderkop. Åh, bøsse edderkop. Okay, jeg har den. Jeg har den. Okay, guys, vi laver en prank på Kasper. Lad det være, fuck af! Ej, den er ikke så slem. Fuck af! Den er ikke så slem, prøv at se. Jeg er ikke bange for dem. Er ikke bange for dem? Okay, nu skal jeg. Ej, det er ikke fast, det er. Fuck, ja. Hvorfor er det godt? Den anden, den er. Du ser lidt politi. Virkelig. Stik af. Det er mit headset. Jeg tror nok, der er en vand for. Men I er ikke sådan, der er en ude på dækkene. Vi vil sådan set filme videre på noget andet afsnit lige nu. Nå, men nu kan I se, hvor skræmt jeg er på at komme, så det er ikke så fedt. Stik af. Men vi ses i næste afsnit. Stik af. Stik af. Er den så stor? Kan jeg godt nå at komme ud, inden den kravler? Fuck mig i røven. What the fuck, den har lange ben alligevel.